Her på Næsgård Efterskole har vi nogle regler. Men det er ikke altid, vi gider at følge dem. Lad være med at spille høj musik udenfor. Det forstyrrer lærere og elever, som gerne vil have ro. Du skal ikke bestille pizza og levering til skolen. Du kan da bare spise din pasta med ost op. Lad være med at tage skolens krus. Der bliver mere opvask, du kan bare købe dit eget. Det kan de ikke sige. Det kan de ikke sige! Det kan de ikke sige! Du skal ikke have en elkæde på dit værelse. Vil du brænde skolen ned eller hvad? Du må ikke sidde på computeren efter sengetid. Så får du ikke din gode nats søvn. Du skal ikke fucking larme på administrationsgangen. Vil du væk Anders Boys børn eller hvad? Det kan de ikke sige. Det kan de ikke sige! Det kan de ikke sige! Du skal ikke dyrke sex på skolen. Vil du fucking lave børn og dø? Lad være med at lave den natterand. Ellers kommer den fucking Mads Harbo og fucking plukker dig. Lad være med at slå dine venner i hovedet. Går du efter at blive bortvist eller hvad? Det kan de ikke sige. Det kan de ikke sige! Det kan de ikke sige! Stop the rygning. Det kan de ikke sige. Det kan de ikke sige! Drik dig ikke fucking fuld, mand! Det kan de ikke sige. Det kan de ikke sige! Læg den joint fra dig. Det kan de ikke sige. Det kan de ikke sige! Det kan de ikke sige! Det kan de ikke sige. Kan du fandme ikke sige, mand? Fuck ja. Alle sammen. Luder.